Vi har jo en stor udfordring med at få flygtninge indvandrere i arbejde i Danmark, og det har vi jo kæmpet med. Du skal ikke kaste over den svane der, nej. Og det skyldes jo primært, at der er for lille økonomisk incitament til at påtage sig et arbejde, men der er virkelig store penge involveret i det her. Hvis ikke-vestlige indvandrere var i arbejde i samme omfang som vestlige indvandrere til Danmark, så ville vi hvert år spare 17 milliarder. Og i lyset af, hvad vi diskuterer omkring velfærdssamfundet, omkring offentlige finanser, så er 17 milliarder kroner rigtig, rigtig mange penge. Og det kunne man gøre rigtig meget godt for. Og det er jo derfor, at det emne er meget centralt. Udover selvfølgelig, at det er jo en katastrofe for mennesker at ikke få den tilknytning til arbejdsmarkedet, fordi det betyder jo for deres børn, at risikoen for, at de også havner på kontanthjælp og så videre, er meget, meget større. Derfor foreslår vi jo helt konkret, at når man kommer her til landet og får asyl, så starter man med at få en ydelse, der svarer til, hvad en forsørger får, der studerer en forsørger på SU. Og i takt med, at man så lærer dansk og så videre, jamen så kan man få et større beløb. Og det skulle ligesom sikre denne her trappestige ind i det danske samfund. Så det er også en af de store opgaver, vi skal løse i de kommende år.